optakt med Slagdrup. Og en døj! Gør det til en døj fra FC København! Ikke offside på Santin. Det er en dejlig aflevering. Og godt spillet! 2-0! Der er min døj! Glimrende samarbejde mellem senegaleserne og brasilianeren. Nu ligger der 5 med Grønkær. Kommer godt til baglinjen her, det er godt spillet lige i bund på Damme Døj og udligning af FC København. Jeg sagde det for 1,5 minut siden, det er som om FC København er ved at finde formen til at få åbnet. Spil her. Døj, 3-1, FC København. Nu kan jeg så hurtigt ramme for centerjyderne her. 2 mål inden for et par minutter. Og anden træffer fra senegaleseren her i dag. Det er godt spark ind på partiet. Det har været nærmest tradition for OB. Der er man døjet endnu en gang med en scoring. God bold. Rigtig god bold. Det er døj! 3-2! Fantastisk aflevering i dybden til senegaleseren. Styrer bolden over. Der ser vi styrer den over på stolpen og ind. Og fuldstændig fri. Damien Døje gør det til 3-0. Og målmanden kommer sådan lidt ud her. Døje, det er godt lavet! Fuldstændig kiks nede i Panathinaikos forsvar. Går kom til baglinjen, kommer ind mod en Døje, der får hættet, og så er det mål! Scoret, Damien Døje! Ja! Døje! 5-0, og kortstræn er i hus! Det lykkes også for dem her!